læse det, hvor du skrev om i din anbefaling. Mm. Er det for mig? Assad har siden 2013 arbejdet for mig på afdeling Q. Han har udført arbejdet som forventet. 5 år gav. Var det det bedste, du kunne finde på at sige? Er du okay med, at jeg tager væk med hende? Ja. Vi kolleger på en politistation. Kolleger på en politistation? Er det det, vi er?